Hej alle sammen. Så lykkedes det igen at lave et videoklip hernede fra Afrika. Vores internet det har været rigtig dårligt i halvanden døgn og har stort set ikke virket. Men her i går der er det begyndt at blive godt igen, så nu burde det lykkes at kunne lave sådan noget her igen. Dagen i dag har ikke været voldsomt god. Jeg har haft for mange ting om ørerne og været rigtig stresset, og når man så har gæster på besøg, hvilket vi har i øjeblikket hernede, mine forældre, så vil de jo gerne have en med til alt muligt, og det kunne jeg bare ikke lige i dag, og der fik jeg vist nok faret dem lidt for meget af, og ikke på en særlig pæn måde, og jeg fik i hvert fald sagt nej lidt for mange gange. Så man må sige, at jeg kommer til at blokere et par gange i dag. På den anden side er jeg glad for, at jeg fik sagt fra over for de her ting, de gerne vil have mig med til. For ellers så havde jeg slet ikke fået lavet alle de skoleopgaver og arbejdsopgaver, som der er meget af hernede lige pt. Men jeg skulle have brugt det andet ord nej, det er jeg fuldt bevidst om. Så jeg har jogget lidt i spinaten i dag, hvad angår vores dramaopgave. Men jeg er bevidst om det, så det håber jeg er okay.